til den her video. I dag der er det lørdag den 10. december, og klokken er næsten 12:30. Vi er stadigvæk i Canggu på Bali, og her til morgen har vi egentlig bare fået lidt lækker morgenmad. Og så har vi lige været op at træne i en af de lokale fitnesscentre, der ligger her tæt på hotellet. Vi skulle faktisk rigtig have været tjekket ud af det her hotel i dag, men vi synes, der er vildt dejligt her. Så vi spurgte i går, om det var i orden, at vi blev en nat ekstra. Og det var det så, hvis bare vi skiftede værelse, og det havde vi det fint med, så det har vi gjort her til morgen. Og vi har fået et mega lækkert værelse, så det tænker jeg lige, at jeg vil vise jer hurtigt. Man kommer egentlig bare ind ad døren her, og så lige overfor har vi vores seng, som er ja, dejlig stor og mega lækker. Og hvis vi går herover, så har vi bare lige det lille køleskab her i og et spejl herover. Og hvis vi fortsætter ind her, så kommer vi ind til vores store badeværelse, som er så fint. Jeg elsker det spejl der. Det er så flot. Og så har vi simpelthen også bare et mega fint badekar lige her. Og nok det bedste af det hele er vores terrasse. Her har vi en lille sofa og igen et spejl. Og så er vi lige ud til poolen. Men nu tænker jeg, at jeg vil hoppe ned til Niklas, der ligger nede ved poolen og soler. Og så opdaterer jeg igen en gang, hvor der sker noget spændende. I shut my eyes, trying not to speak, pretend that I'm dreaming. I smell your breath, not listening, but I still hear you screaming. Step away till you hear what I'm saying. And the clouds are closing in. Nu er klokken blevet 10:50, og vi har egentlig bare brugt hele dagen nede ved poolen, som har været vildt dejligt. Vi har virkelig nydt vores nye værelse i dag, og nu er vi faktisk ved at være klar til at komme ned mod byen igen. Vi tænker, at vi kan ned på stranden og se, om vi kan se solnedgang. Det er dog lidt overskyet, så jeg er lidt usikker på, hvor meget vi kan se, men vi prøver. Og efter det tager vi over på en restaurant, som jeg har fundet på Instagram, som ser mega lækker ud. Så jeg håber rigtig meget, at vi kan få bord der. Nu smutter vi mod byen og mod vores scooter, så vi kan komme afsted. Og det er faktisk vores sidste aften her på det her hotel i dag, fordi i morgen tager vi mod Uluwatu, som er en anden by her på Bali, hvilket vi også glæder os sindssygt meget til. Fordi nu har vi været her i hvad? 3 dage. 4 dage. Så er vi også klar til at komme videre. Nu har vi set solnedgangen, og det var så fint dernede over alle forventninger. Og nu er vi på vej over til restauranten, hvor vi skal spise i aften. Godmorgen. I dag der er det søndag den 11. december, og klokken er lige nu 9:30. I går aftes fik jeg ikke lige opdateret så meget, men vi var egentlig bare ude og spise på den der vildt fine restaurant, som I så. Og efter det tog vi bare hjem på hotellet og hyggede, så det var ikke det store. Og nu blev vi hentet her klokken 10 om en halv time af vores taxa, som skal køre os til en by, der hedder Uluwatu. Der ligger cirka en halvanden time, 2 timer herfra, alt efter trafikken selvfølgelig. Og det er meget mere sydpå, end hvad vi er lige nu. Så det glæder vi os rigtig meget til. Vi er også lige i gang med at pakke de sidste ting, som I kan se heromme. Så ja, det bliver super dejligt. Jeg har bare taget et mega hygge outfit på til taxaen nu her. Så nu låser vi og smutter op mod lobbyen for at tjekke ud. Nu dukker med kamera. Nå, vi har lige købt en vand, som vi har glemt, så den henter Niklas lige, imens jeg står her og venter. Det er allerede så varmt, og klokken er kun lidt i 10, så ja. Nå, så er vi klar. Adios.
Nu er vi kommet frem til vores næste hotel. Det tog cirka 2 timer at komme hertil. Og klokken er 10 over 12 nu. Vi har dog kun én overnatning her, men jeg tænkte lige hurtigt at vise jer stedet. Vi bor i sådan nogle små bungalows her, og det er bare så hyggeligt. Og så kan I også lige se poolen hernede. Mega fint. Nu hopper vi i lidt badetøj, og så kører vi ud og finder noget frokost. Og så ved vi ikke helt, om vi har lyst til at sole på stranden senere, eller her ved poolen, men det tager vi, som det kommer. Nu er vi klar til at komme ud af døren, så jeg tænker, at jeg opdaterer igen, når vi har fundet et sted at få lidt frokost. Klokken blev 6:45, og vi var lige klar til at gå, men nu er det begyndt at regne, så vi venter lidt. Mega øv. I dag har vi egentlig bare brugt på at lige lære byen at kende, og så har vi været nede på stranden, som I kunne se, og bade og sole lidt. Og i aften har vi planlagt at tage på en mexicansk restaurant, der skulle have nogle lækre tacos og sådan lidt forskelligt. Så det glæder vi os til. Vi har været vildt glade for den her bungalow, vi kom til i dag. Det har simpelthen været så hyggeligt, men i morgen rejser vi som sagt allerede videre til en anden. Så det er lidt ærgerligt, men det bliver spændende at se, hvordan det ser ud. Jeg tænker, jeg vender tilbage, når det snart bliver tørvejr, og vi er på vej mod restauranten. Godmorgen. I dag der er det den 12. december, og vi tager som sagt allerede videre i dag til vores næste overnatning. Så vi går egentlig bare og venter her på, at vi bliver hentet lige om lidt. Og det har været super dejligt at sove her. Dog har jeg været ret meget vågen, fordi man kan seriøst høre alle lyde herude. Altså, men vi er jo også lige ude i naturen. Vi er også hoppet i fitnesstøjet, da vi gerne vil op og træne her. På morgenstunden af, så vi håber lidt, at vi kan komme ind på et lokalt fitnesscenter her i nærheden. Good morning. Nu har vi fået vores værelse. Mit kamera er gået død, så jeg filmer lige hurtigt på min telefon. Men her er bare så flot, og det er hvidt det hele. Det synes jeg er så nice. Og vi har udsigt lige ud til poolen. Virkelig fint, og ja, et lille spejl her. Vores plan nu er at tage på stranden. Nu er klokken blevet 10:03, og vi har egentlig bare lagt ved poolen hele dagen. Og først lige kommet tilbage på vores hotel nu. Vi har lige taget en hurtig skyller, da vi gerne vil ned og have lidt ting. Frokost, nu kommer der en hund, den skal ikke her ind. Nej, nej, nej. Niklas! Ah! No, no! Ej, for nøjeren. Ja, se. Ej, den er meget sød. Jamen, den er ikke ligesom sød. Den er ikke lige så sød som den anden. Lidt, måske. Jeg ved det ikke. Ja. Nej, du er ikke så sød. Nej, den er ikke lige så sød som vores gamle. Men du ser fin ud. Jamen, det gider vi ikke. Jeg ruller lige for. Det jeg prøvede at sige var egentlig bare, at vi lige har taget en skyller, fordi vi gerne vil ned og have lidt frokost. Det bliver lidt en sen frokost, men det er okay, fordi vi spiser også sen morgenmad, så vi er først blevet sultne nu. Så ja, vi kører afsted her om lidt. Til you. Godmorgen. I dag er det den 13. december, og lige nu er klokken 8:20. Vi er stået op her for ikke så lang tid siden. Og den hund der blev ved med at komme herhen. Og jeg kan ikke få den væk. Den ligger der bare. Vi har lige fået banan, da vi gerne vil ned og træne nu her. Og det fitnesscenter, vi træner i, ligger seriøst 2 minutter herfra, så det kunne ikke være
bedre. Og det har vi givet, hvad gav vi for det? 100 af deres. Vi har seriøst givet 45 kroner for det, for to personer for en uge, og vi er her kun i 4 dage eller sådan noget, men det var billigere at købe for en uge, end at købe for et daypass hver dag. Og efter det tager vi ned i byen for at få lidt lækker morgenmad, og så har vi planer om at tage ned på en strand, der også ligger her tæt på senere i dag, som hedder Thomas Beach. Den 14. december, og jeg fik ikke filmet mere i går efter morgenmaden, fordi da vi kom hjem, blev jeg vildt utilpas lige pludselig, og fik bare mega mavepine. Jeg har gået og bøvlet lidt med maven de sidste par dage, men det er ikke været noget slemt, der sådan har skulle stoppe mig for at lave de ting, vi har gjort. Men jeg blev bare sindssygt dårlig, da vi kom hjem, så jeg lå egentlig bare i sengen hele dagen. Og vi aflyste en masse planer, fordi at jeg var så utilpas. Og jeg tror, jeg har fået det, de kalder Bali Belly hernede, som er meget almindeligt for turister at få, fordi at der er mange bakterier hernede, og de tilbereder maden på en anden måde, bruger nogle andre krydderier og sådan noget. Og jeg har bare en vild sart mave i forvejen, så inden vi rejste, altså havde jeg godt forudset, at jeg ville få problemer med maven, men jeg havde bare håbet, at der gik lidt længere tid end en lille uge. Vi havde booket bord på en mega lækker restaurant i går aftes, som vi skulle have været ude på med nogle andre danskere, der også er hernede lige nu. Men det måtte blive aflyst, da jeg var så utilpas. Og så valgte Niklas og jeg at gå tidligt i seng i går for at få en god nats søvn, som jeg forhåbentlig kunne gøre mig bedre. Men jeg altså sov først klokken 3 eller 4, fordi jeg fik mega meget feber lige pludselig, og frøs helt vildt, selvom der var vildt varmt herinde, og ja, frygtelig nat. Jeg var virkelig utilpas i går aftes, og Niklas slog og skrev til alle mulige læger her i området om, hvad vi skulle gøre, og ja. Og her til morgen har jeg det faktisk en del bedre end i går aftes, men jeg har prøvet at få lidt morgenmad her til morgen, og så har vi været på apoteket for at købe nogle piller, der skulle hjælpe. Jeg skal bare blive rask i en fart, så jeg ikke skal bruge længere tid med ferien på at være syg. Så det er en lille update herfra. Vi ville rigtig gerne have været på en strand i går, men det kom vi sjovt nok ikke. Og så har vi snakket lidt om at tage det ned i dag, men ja, jeg ved simpelthen ikke, om vi kommer afsted, fordi at, jeg skal også lige være på toppen til det. Nu er klokken blevet 5:50. Vi har egentlig bare slappet af i dag og taget det stille og roligt, og ja, jeg er lidt i bedring. Jeg er stadigvæk ret ondt i maven, men det er ikke noget, jeg ikke kan være i, så vi tager ud og ser sådan et tempel fire show, som er noget, vi har fået anbefalet, at vi skal se, inden vi tager videre herfra. Så det gør vi her. Det starter her klokken 7 i aften, og så håber jeg bare, at det går fint med min mave, når vi ser det, og ja, så må jeg bare lige bide smerten i mig. Og efter det skal vi ud og spise lidt lækker mad med dem, vi skulle have været ude med i går. Men vi kører faktisk allerede her om 10 minutter, fordi vi gerne vil op og se solnedgangen, der hvor vi skal se det der show, fordi det skulle vist være meget smukt deroppe. Jeg tager ikke mit kamera med i aften, men jeg prøver at se, om jeg ikke kan filme lidt clips på min telefon. Klokken er 10:45, og vi er først lige kommet hjem nu. Vi var ude at se det der fire show her ved et tempel, som jeg fik filmet en lille bitte smule ud fra. Og efter det tog vi ud på en mega lækker restaurant, der hedder Tabu her i Uluwatu, som vi har hørt sindssygt meget godt om. Og det var så lækkert. Vi fik en flaske vin og lidt sushi, og
ja, det var bare en mega hyggelig aften. Men vi er begge vildt trætte nu, fordi at, som sagt, havde vi en lidt lang nat i går. Så vi er klar til at hoppe i seng. Men jeg tænkte egentlig også bare lige, at jeg ville runde den her vlog af for nu. Jeg er super glad for, at I ser med. Og jeg kommer også til at lave mange flere vlogs her fra Bali af. Så hvis der er noget specielt, I gerne vil se, så må I meget gerne skrive det ned i kommentaren. Og udover det, så kan I altid følge med på min Instagram, som bare hedder MathildeBurgo_. Jeg skriver det også lige her. Der poster jeg i hvert fald en masse ting dagligt her fra Bali af. Men ja, tak fordi I har set med. Hej hej!